Ja, det er blevet tid til skikommentarer fra Hintertux i det dejlige Østrig. Ja. Vi skal kommentere hinanden. Wiener Schnitzel. På ski. Ja. Og det bliver godt. Det er lækkert. Det bliver spændende at høre og se, hvad folk siger. Forhåbentlig også lærerigt. Ja. Så kig med. Glæd jer. Det bliver godt. Ja, vi er klar med Jonathan her. Igen, outfittet skal vi lige have pointeret. Det er knivskarpt. Orange tema. Jeg starter med at sige, at han har en utrolig flot oprejst position, udgangsposition. Og det ser meget, der er meget rytme. Læg mærke til Stavicet især. Han har en rigtig god akselparallelitet faktisk. Ja. Umiddelbart den BSI, der er tættest på at bestå. Man kan sige det over her, hvis man skal sige lidt. Så Anelse skridtstilling måske, ikke? ja, og skiføren kan måske være lidt mere spredt. Men fuck det. Så kom Henrik. Ja. Grønne tema. Dominerer. Jeg synes, når jeg kigger på det her, så tænker jeg umiddelbart, at han æder bakken. Han angriber den. Det er noget aggressivt løb, jeg ser for Henrik, hvilket jeg tænder på. Henrik er jo god skiløber, god stil, godt stavsæt i stilletid også. Men han har også en tendens til at bøje sig lidt for meget fremover over ski. Jeg er glad for, at du siger det, Jonathan. Det er mit eget issue. Ja, det er godt, du siger det. Ja. Men flot, aggressiv approach. Tusind tak. Thomas. Ja. Super. Flot stav. Lægger både stav også. Hvis man lige fjerner armene, så ser det jo faktisk ret godt ud. Jo, det er også det, jeg siger tit. Men han er for stiv. Han tænker for meget over stavsættet, så han bliver alt for stiv. Ja, I hvad? men ellers Flotte ben. I armene. Nej. flot rytme. Ellers udmærket. Dejligt dragt også. Jonas kommer der. Igen, ikke hans jakke. Lægger hjelm. Worldwide hjelm, kalder vi den. Ja. Har jo utrolig stærke lår. Ja. Kan man bare se allerede her. Det er bagvægtens mester. Squatter over 100 kilo faktisk. Ja, netop. Kroppen mere nede mod dalen, hvis det kan lade sig gøre. Ja. Det vil være lækkert. En stærk højre hånd, der hammer ned. Ja. Det er han kendt for. Det er ikke det bedste løb. Ja, det var så det jo. Lækker skiløb for alle. Der er noget at arbejde med. Der er masser af ting at arbejde med, men det er jo også det fede. Det er rigtig fedt. Præcis, Jonas. Vi glæder os til Tinje. Det er godt. Netop, fordi at vi skal afsted om lidt, og det er dejligt, for så kan vi øve os endnu mere på ski og blive syge. Og bestå det shit. Woo!